Hej hej, mit navn er Brian, du lander på den danske brumbasse i min kanal. Velkommen til... Ja. Jeg håber lidt, det er den. Der er en film, som jeg er helt vild med. Og jeg håber vitterligt, at det er den. Eller bare en af de her er den. Yes! Yes! Det er det! Den her er hyle morsom, siger Brian bare. Den kan jeg godt lide, så er det nok bedre, at vi gør det her, fordi så får vi hele billedet med. Sådan. Den har jeg bestilt, og den er fed. Kender ikke den her, men tror nok, jeg har hørt noget om den. Og det er Nobody. Da jeg kiggede på den, så tænkte jeg, jamen det giver vi lige forsøg. Og så, den her, den skal man vist også bare have. Når jeg nu ligesom har alle de andre. Så det er nogle rigtig fede film, men den her... Jeg siger, at den er hylemorsom. Det er en af de... Den er bare suveræn. Der er sådan en ulveflok heri. Nu skal vi se, om jeg kan få øje på dem. Det tager noget tid med den her. Lige der. Ulveflokken her. Det er to af dem. De er så gode. Så for eksempel så siger de... wolf van. Og så forandrer hele flokken sig om til en decideret van. Der er tre ulve, som danner fire hjul. Der er hele karosseriet, der sidder indeni, der er to ulve, der sidder og kører og styrer, og der er ulve, der sågar reagerer som et babysæde med arme og bider fast i. Jamen, den er så fed. Den er så hylemorsom. Jeg er flad af grin. Det er en rigtig god film, den her. Så den glæder jeg mig til at få, fordi jeg har fandt ud af over på Viaplay, tror jeg, der har haft 3 måneders prøve, så jeg tænkte, jeg skal lige se, om storken var der. Gudjømmeren, den så ikke er der, ikke også? Men hvad koster den? Den koster penge for enten at lege, eller så kan du købe den. Og hvis jeg så opsiger mit abonnement efter de 3 måneder, så tror jeg nok ikke lige. Så spenderer jeg lige heller de her penge her, og så får jeg den her hjem til min samling, hvor jeg har masser af andre lækre DVD'er. Det var sådan set en lille film for mig her. En lille anbefaling af en film fra mig. Hvis du har Viaplay og har købt film før og ikke har nogen skrubler med det, ved du hvad? Så er den her en film, der er værd at se, en film, der er værd at spendere tid på. Hvis du ikke griner af den, så beklager jeg mange gange. Hvis du ikke kan se det sjove i den, så beklager jeg mange gange, fordi så må der være noget med min humor, den er helt syg. Og hvis det er det modsatte, så smid lige en kommentar ned i feltet, ikke også? Så lige støt mig op og så sige, du er ikke så fjollet, som du udgiver dig for at være, Brian. Eller du er ikke så tårlig, som du noget. Den lader vi bare lige. Vi klarer den lige ud, så siger vi det, og det vil vi jo ikke snakke mere om. yes. Men det var Stork. Storks. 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 Amerikansk film. Rigtig fed. Det er bare lige det, jeg vil sige. Den har også dansk tale, selvfølgelig har den lidt. Dansk, svensk, indsk, engelsk og finsk. Ja. Men det er en god film. Jeg kan kun varmt anbefale den. Og selvfølgelig vil jeg allerede på nuværende tidspunkt beklage, hvis det er, at den ikke er dig. Men jeg kan godt lide tegnefilm, fordi alt kan lade sig gøre i den verden. For eksempel den ulvevane der. De siger, Wolf Submarine, eller Pack Submarine. Så skal hele pakken samle sig til en uvandsbåd, og så blyt, så dykker de ned. Og det er så godt, det holder de bare ved. Og de gør Wolf Bridge, så laver lige en bro. Ja. Den er værd at se. Det er det, jeg kan sige. Den er super griner. Den er rigtig fed. Og held og lykke med det. Pøj med det. Jeg håber, at du bliver lige så glad, som jeg gør. Og får nogle gode stunder og gode griner en time ud af det, ikke? Altså, der er halvanden times film. Jeg snakker meget om den her. Jeg synes, den er så fed, og nu har jeg endelig fået den. Og nu er den på min matrikel. Så nu bliver det godt. Det bliver godt. Jeg har sådan glædet mig til det. Jeg har set den før. Jeg mistede muligheden for at se den. Og nu er den tilbage i min besiddelse. Det bliver så godt. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Her kommer min kapsel.